Cirka 25.000 mennesker med en demenssygdom bor alene. Er det sandt eller falsk? Omkring 25.000 danskere, der har en demenssygdom, bor alene. Efterhånden som sygdommen skrider frem, bliver det sværere og sværere for personen at klare helt almindelige hverdagsting. Det bliver blandt andet en udfordring at lave mad, købe ind, holde styr på økonomien, sikre personlig hygiejne og rengøring og at undgå faldulykker.